fire gutter uden går, så gør jeg mig. Ja, så er vi her igen guld med guld til præriens skrabedrenge. Hesten den kan sagtens bære vores køjetøj. Og måske 3-4, hvis det dunker. Med masser af knalleri. Masser af whisky. Med øretæver i luften. Ah, det er dejligt. Den lille dejlige piger. Og dog. Forklædt til ukendelighed. Man kalder Twinter Susie for præriens roseknop. Yippie, en blomstret footy og en dejlig lækker krop, som sætter gang i Twinter Susies skørter. Spænding! Fart og flugt! Jeg tror, det er brækket. Ja, jeg ved det. Guld. Transport på vej fra Blacktown til Cornerstone. Jeg kan godt lide det. Lækre damer. Jeg kan mægtig godt lide det. Romantik og ægte westernstemning. I de stjernefyldte nætter drømmer jeg af pigen helt. Shanaho, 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 som et ekko rendezvous, rendezvous, lille pige. Se! Guld til præriens skrabedrenge kommer her i teatret. Tag deres tandlæge med.